Selendia, du taler med Anders. Har du fået en bøde for ikke at have vægttavle på? Ja, tro det eller ej, men sådan en opkald modtager vi faktisk stadigvæk med jævne mellemrum. Men vidste du, at vægttavler de faktisk ikke har været lovpligtige siden per 1. januar 2017? Formålet med vægttavlen det var at vise, hvad totalvægten på traileren var, samt hvad lasteevnen var. På en vægttavle der var det markeret med et T og et L. Totalvægten det er det, traileren maks må veje. Det vil sige det, du læser i, samt det, som traileren vejer sig selv. Og lasteevnen, det siger lige sig selv, det er det, du må læse i traileren. Men som sagt, så er de her vægttavler altså ikke været lovpligtige siden januar 2017. Måden du kan finde ud af, hvad din lasteevne er på traileren, det er, at du blandt andet kan gå ind og kigge på Motorregisterets hjemmeside. Her indtaster du så din nummerplade, hvorefter du finder totalvægten og minuseren med køreklar vægt. Så har du din lasteevne. En anden måde, du kan finde lasteevnen på, er ved blandt andet at kigge på din registreringsattest. På den, der fremgår der også totalvægten samt den køreklar vægt. De her vægte, de skal altså overholdes, fordi hvis du kører med overlæs på traileren, så kan du se frem til, at der er 75 kroners bøde per procent, du overlæsser. Derudover kan du måske få en betinget frakendelse af kørekortet, hvis de vurderer, at du er til fare for trafikken. Så læs din trailer rigtigt og kør forsigtigt derude. Har du brug for mere hjælp, eller har du spørgsmål til andre ting, så kan du klikke ind på Selendias YouTube. Derinde har vi en hel playliste lavet med hjælpevideoer til dig. Tak fordi du så med. Hvis du vil se mere, så klik ind på vores hjemmeside, eller find os på Silkeborg Motorvejen ved afkørsel 26.